har fået stillet to sætninger. Sætning 1 og sætning 2. Først vil jeg gerne bevise sætning 1, som lyder: hvis r er rodet i px, så går rx minus r op i px. Og beviset for 1, det er, eller for at bevise for 1, det gælder så r en rod i px, og det betyder altså, at p til r er lige med 0. Så kigger vi på vores polynomium herovre, som lyder: px er lige med qx gange x minus r plus s. Og da vi ved, at vores, så sætter vi r ind på x's plads, som vi kan se her, så kommer den til at hedde pr er lige med qr gange r minus r plus s. Og vi vidste, at vores pr er lige med 0, så vi sætter 0 foran. 0 er lige med pr er lige med qr gange r minus r plus s. Så fjerner vi vores pr, for det ved vi, det er 0, og det står der allerede her. Så hvis nu står der 0 er lige med qr gange r minus r plus s. R minus r, det må give 0. Og derfor står der her noget: 0 er lige med qr gange 0 plus s. Qr gange 0, det giver 0. Og derfor har vi tilbage, at der står 0 er lige med s. Og derfor går det altså op. Sætning nummer 2 lyder: hvis x minus r går op i px, så er r en rod i px. Og det vil jeg gerne bevise her. Beviset for sætning 2. Vi antager, at s er lige med 0. Så ser vores polynomium ser stadigvæk sådan her ud. Px er lige med qx gange x minus r plus s. Og så har vi gjort den overvejelse, at det giver 0. Så nu kommer det til at stå 0 er lige med px er lige med qx gange x minus r. Og vores s, det er forsvundet, for det er bare 0. Og vores overvejelse, det er: hvad nu hvis x minus r er lige med 0? Så må x være lige med r. Derfor sætter vi r ind på x's plads, her, og her, og her. Og derfor kommer det til at se sådan her ud. pr er lige med qr gange r minus r plus 0 er lige med qr gange 0, og det giver 0 er lige med 0. Så har vi altså bevist, at pr er lige med 0, og dermed at r er en rod i px.